Så skal vi lige klippe negl på en kanin her. Det er ved at være noget spids. Hun har aldrig fået klippet negl før, nemlig. Og det gør altså ikke ondt. Det er bare, at hun spjætter lidt. Jeg skal lige passe på blodåren. Den kan man se. Ej. Man kan se blodåren på dem, men den skal man ikke klippe i. Jo. Det er ligesom når vi andre vil klippe negl. Det skal nok lige få taget det værste. Det er råt ved alderen, der får ordentligt skrammer her. Ja, det er sådan med. Ja, døbki. Ja. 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 Det hun skal parres bagefter, så er det skønt nok, hun ikke de har så spids nogle klør, fordi der er sådan lidt de køler nu. Så, det var det.